En stemme på mig er en stemme på sociale klausuler. SF har skrevet et forslag til en ny udbudspolitik, hvor vi stiller forslag om, at opgaverne i Brønderslev Kommune skal udbydes i fagentrepriser. Fagentrepriserne betyder, at de små lokale erhvervsdrivende også har mulighed for at byde ind på opgaverne, når der skal bygges et plejehjem eller en børnehave. Det vil skabe jobs lokalt. Og det er ikke, at vi bygger en kinesisk mur, og der ikke er nogen andre, der må komme til Brønderslev. Men så har vores lokale arbejdspladser i hvert fald også en chance for at konkurrere på lige fod med alle andre. I Aalborg der har man bygget et havnebad, det kostede 16 millioner. Der blev ansat en dansk entreprenør, 4 polske underentreprenører. Der var ikke en eneste dansker, der blev ansat. Der var ingen lærlinge og praktikpladser, og det synes jeg er en skam. Hvis vi tager fat der, hvor det virkelig gælder, så er det, at vi skaffer arbejdspladser her i kommunen, med folk, der betaler skat her i kommunen, og vi sørger for, at der bliver lærepladser og praktikpladser til de unge.